Ah, men, brother, I er også tabt fuldstændig. Ja, jeg, har, så, jeg har, skrevet det ned, uh, som jeg så, du retweetede omkring det, og så oh, tænkte ja, jeg ja, også, jeg ja, laver de, lige Xabi ja, ja, ja. retirement tweetet. ah, <laughs> men... Forståeligt. Forståeligt. Oh my god. Nå, men, I, hvis I er så passioneret omkring det med jeres tweet, så kan I jo forklare, hvad det er. Jamen, altså, det er vel egentlig bare, at de, vil, de, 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 putter nogle packs ud nu i din store, som er skabt til dig. Skabt til dig. Hvis yeah. du har været logget ind i over 30 dage på konsol, får du fire pakker. En uh, 10 coin pack, en 30 coin pack, en 200 coin pack, eller 200.000, og en 50 eller sådan noget. Men du skal betale for dem alle sammen. Ja. Så de belønner dig, fordi du lukker ind, hvis du har muligheden for at bruge penge ja. på spillet, så de tjener penge. Ja. ja. Ej, hvor det bare lækkert. Altså sådan, men det er jo også det, der jeg ærger mig jo, fordi jeg har brugt så mange år på det spil, så at jeg er ude af det nu. Men på den anden side, så føler jeg også bare, at der er så mange skuffelser, der har råd ud af mit liv omkring oh, FIFA. helvede. Fordi... Det er jo dybt til grin. Ja. Jamen, jeg ved slet ikke, hvad jeg skal sige. Jeg var også sådan, det... det var for første gang i lang tid, hvor jeg sådan, skal jeg skrive noget i Discord'en? Ja. <laughs> så gik jeg ind, så var der allerede en, der havde været inde og til. Ja. Fedt. Sådan, ja. Hvis jeg bare, er det, hvis jeg bare går ind i IAS Discord, går ind i Ultimate Team, det er bare Wissen. Han er den eneste, der og skriver det ind. Derfor. han er meget, fedt, meget men fedt. passioneret, men der er ikke et svar. Der er ikke ja, er, nogen, der de læser det ikke. Selvfølgelig ikke. Altså, de, ja, de, er de, er, så ligeglade. De skal bare get the bag. Det kan jo være, de får en konkurrent. Der er jo lidt rygter. I forhold til 2K. Yeah, okay. 2K. lave et FIFA-spil. Men, FIFA men problemet er, er det ikke også noget med, at de er ret pengeledelige? Ja, de er fucking pengeledelige. Det er noget med, at de er mere pengeledelige end folk. Jeg tror ja. ikke, de er mere pengeledelige, men de er meget nære, fordi deres server er as. Mm. Ja. Altså, det er jeg tror også, det er ret voldsomt, hvordan det er pay -to -win og alt det her. Men deres server har intet på EA, hvilket er lidt skræmmende at tænke på. Det ja. er fucking crazy. Jeg ja, okay. overvejer faktisk inden foråret, at jeg lige skal have skiftet min router eller whatever, så jeg kan få spillet noget 2G. op til playoff. Oh, ja, yes, Fordi jeg synes, det er sygt ærgerligt nu, når jeg endelig sådan godt kan lide basket, at vi ikke spiller noget 2G. det er rigtigt NBA. Men, men altså, du bliver altså spillet ud hver gang vi gør det Jamen det er jo det Men hvad var det opinion med Han blev nødt til at skifte Han spiller 4G Gør han det? Ja Wow. Jeg synes han jamen, jamen, Det synes jeg er bare væk. whack. Jamen, det er jeg ikke uenig, men Opinia, han, øh, han har sine løsninger. Ja, far. far. Men, øh, men ja, Barsket, det er øh, ikke det, der er mest snakket Men så Wimby, han lavede triple double i nat, men med blocks. Jamen, det, det, det er også, øh, det, også... jeg, hvordan det jeg så, der var en af statistik, at han var en af de kun fem, fem. eller sådan ja, har gjort det. Og ja. jeg tror, en af dem var også Kareem og sådan noget. Sådan. Ja. Det er rimelig, rimelig historisk. Jeg tror, det er, fordi han også havde fem af sidste oveni. Mm. Så den han havde ti der. Ja. Så lige de kunne druble. Det er faktisk ikke, fordi jeg har set det så lang tid i basket. Så det er lige med, hvordan det egentlig går, det forskellige. Men jeg glæder mig sygt meget til playoff, og at se det fra starten af. Ja, øh, yeah, fordi nu går jeg sådan lidt mere op i det. Ikke fordi jeg ser det, men jeg sådan forstår det mere. Du forstår det mere? mere. Ja, du kender mere. nogle navne? Ja. Så det gør oh, lidt sjovt. Der er stadig Nuggets. Der er stadig Nuggets. Der er stadig Boston. Det er der. Der er, der er stadig ligge. alle andre. Ja. Spurs. De kommer nok ikke lige med. Det gør de det, sgu ikke. Det er sgu det, det, er lidt det af, jeg er de på næste ja. Golden State kommer lige de med. Det er True Love, Det er faktisk lidt crazy. Det, ja, det føler jeg. Det, det men, men det ved svært. jeg ikke om, uh, altså har Stiff på et eller andet tidspunkt mistet playoff? Sikkert. Ja, det, jeg, jeg, jeg ved det ikke. Det er ikke bare så sygt, at så en stor spiller kan miste playoff. Når holdet er as, så er det bare... Jamen det er yeah. også det, kan du altid cross, kan man sige. Selvfølgelig. Ja, Æ, binde der. Eller er der stadig? ikke? Ja. Men nej, jeg så også godt. At jeg så godt at du, jeg har ikke set dit tweet, men jeg så godt at du lavede et eller andet aggressivt IA tweet. Ja, du, du lavede et eller andet sådan noget fuck, jeg håber I dør og bliver kørt ned af et æsel eller et eller andet. Ah, det var det jeg overvejede at For så langt gik jeg ikke, men det var det jeg tænkte. Men ja, de skal bare forgå. Men det er også yeah. sjovt, altså hvis jeg lavede en liste lige nu med ting, de har fucket op den seneste måned. Ja. Pff, vi runder fire timer i hvert fald. Lad os bare sige det sådan. Ej, men hvor er det sindssygt. Og det er bare, det er every single day. Ja. Altså ja. i går, der lavede udgave din SBC, hvor du udgav ham For det forkerte land. De gjorde ham fransk, og han var fra Marokko, eller sådan noget. noget. Jeg, jeg, ved det ikke. Men du, du burde lade sig et tweet der. For hver femte like, så kommer jeg med en ny fejl i ja. Halvader, og så bare blive ved at blive Jamen, ved. det vil være nemt. Fordi for hvad, tre dage siden, der havde de smidt Guendouzi til at spille i Frankrig. Altså sådan i den franske liga. Men han havde Lazio som klub. Men ligaen var lige jeg forstår ikke, hvordan det er. Det det det, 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 er simpelthen utroligt, det kan lade sig gøre. Jeg sværger så mange fejl, synes jeg overhovedet der plejer at være, men, men, de tjener bare flere og flere penge, ja. så man forstår det ikke rigtigt. Det, altså, det, jamen, grunden til, at jeg blev irriteret over det, det er, fordi jeg, jeg synes, det er, jeg synes, det er så crazy, at EA tjener så mange penge, og har så meget potential for at lave alt muligt fedt. Ja. Og så det nye feature, de vælger at fokusere på, det er at tilbyde Specifikke packs Du kan bruge penge på det, er også det, det siger jo Det siger jo alt Det siger legit alt Ja Hvis du Men... Hvis mig er i tvivl for Så er man det i hvert fald ikke længere Men det er også det der er skræmmende Fordi så har de jo Det de har brugt tid på I de her perioder Har jo så været At finde på en idé om, Omkring nogle fucking packs ja. Som mm. der allerede er rigeligt om Ja Jeg har aldrig set så mange packs før Altså skal vi, skal vi tjekke store lige nu Holy fuck for... Jamen da jeg gik uh, Da vi sad på disten Da jeg var så Jeg solgte mine babs For 1,6 minutter Så købte jeg bare for køjens, fordi jeg var så det bliver bare ved bliver at bliver ved, blive ved ja. Og det står bare 250, 275, 300, 325. Tre, altså sådan, det blev bare ved, og jeg var sådan lidt... Jeg, altså, jeg, jeg har aldrig nogensinde oplevet, at store skulle være uoverskudt. Nej, præcis. Nej, nej, altså. nej, Men okay, skal vi lige tjekke store? De har sat det op i en lidt mærkelig rækkefølge i forhold til, hvad de nok gerne vil have, du skal købe. Men vi har en 150-k-pakke. Har vi en 55-k-pakke? Så har vi en 700-k-pakke. Har vi en 400k-pakke, så har vi en 650k-pakke, så har vi en 315k-pakke, en 125, en 600k, en 120, en 60k, en 30k, en 21k. Alt det der kan du købe lige nu. Nogle af dem kan du selvfølgelig købe flere af, nogle af dem kan du kun købe en af. Nej, hvor er det sindssygt. 700, um, 700, 700k, hvor, meget, hvor mange fifa points er det? Øh, det er 700k, det er 4500. Nej, lad står stoppe det. Så, så, så det, hvad, hvad koster den pakke? Den koster 300 kroner. Ja. 300 kroner, ja. Oh my... 300 god. kroner. Okay, god. Og jeg har set folk i den. Åbne, du får ikke noget. Nej, selvfølgelig får ikke en fucking shit. Det er jo fuldstændig crazy. Men det er jo også... Det der jo er mere oh skræmmende også ved det... Nu er det ikke fordi, jeg skal være that type of guy. Men jo flere pakker, der kommer ud, og jo dyrere pakkerne bliver, også med points, desto større kan... I forhold til det her med, om points er et, spil, eller et gambling problem det kan jo også lige pludselig spille en stor faktor. Det er jo ja, ja. der at men, men det er jo sådan, ja. der er jo lige pludselig kommet større og større værdi af pakker. Og sådan, hvis jeg var passioneret i FIFA, ligesom jeg var for øh, flere år tilbage, så kunne jeg godt overveje en gang, eller to, eller tre, måske lige at smække 300 kroner ind, så jeg yeah. kunne den der 700k pakke. Ja. Mm. Ja. Og så bare se fucking Bår jeg ikke lige sidst kommer frem, og så sådan, okay, det er jeg. Det er nemlig det, nu ved jeg også, at i Belgien har de jo tilfældigvis forbudt FIFA-points. Jeg gad godt se tal på spillere i Belgien, altså sådan FIFA-spillere, eller FC24, hvor mange de egentlig har, og hvor meget tallet er faldet af aktive spillere osv., fordi de kan jo ikke konkurrere med længere, for det så gået ind i en kamp, og så møder de bare det der hold, som alle har. Så ja, det er crazy. Jeg er også glad for, at jeg tror, han jeg har skudt lidt ned, øh, fordi jeg har ikke åbnet under timer Nej. Eller, eller efterfølgende. Jeg, jeg har tilføjet points, fordi jeg skulle bruge det til noget draft -video. De kan hurtigt koste lidt, når man skal sidde og bygge fem drafts. Men det, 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 er skræmmende, og de tjener mere. Men det, det. problemet er bare, ordet, de har, det monopol. Mm -hmm. Det vil sige, at der er ikke konkurrenter. Mm. Så hvad vil du gøre? Stoppe med at spille? Nej, det vil du ikke. Fordi du er afhængig. Fordi right. du, har, du skal have dit kick. Øhm, du skal spille det her fodboldspil Som er den eneste mulighed yeah. Så derfor skal de gøre Lige præcis hvad du vil yes. Eller hvad de vil Og så kan I sige Du kan bare lade være med Du kan bare at købe Så går du ind i en kamp Og så møder du en der køber yeah. Og så er du fucked ja, Det er det Altså ah, det, det er godt nok ærgerligt Men øh, Det synes jeg også Det går kun den forkerte vej Det kan være det bliver vendt på et tidspunkt jeg, jeg tvivler Det kan jeg skal lidt konkurrence være god. gå pæsbrødet Fejlet mm. øhm, Men jeg synes det er vildt Når man har Netop du har monopolet men du har jo pengene. Hvorfor ikke give bare lidt tilbage? Ja. Du er ja, lukket ja. ind 1. december i 2014. Næste 24-25 dage. Fik du gratis pakker? Ja. Du skal ja. bare lukke ind en gang om dagen. Fik du lige ja. 1000 coins? Fedt. En 7,5 kg pakke? Fedt. Nu får ikke en skid. Okay. Men jeg tror på rigtigt, det sidste gang, vi skal tilbage for, at jeg føler, at I ikke gav os noget, hvor det ikke var pengemæssigt. Det var The Journey. Ja. ja. Det er FIFA 17. Ja. Altså det var sidste gang, jeg føler, at de gav sådan en øh, stor hyped game mode, hvor jeg bare tænkte sådan, what the fuck, altså sådan... Ja, præcis, ja. og det var, der var ikke noget, hvor du kunne tilkøbe ekstra, så vidt jeg kan huske i hvert fald. Ja. Så, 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 det virkede jo bare som om I, der havde lyst til rent faktisk at ja, prøve at lave et eller andet fedt, ja. prøve at lave et eller andet fedt story et eller et fedt spil. Ja. Øhm, og så fandt de ud af, at det var der ikke rigtig behov for. Vi skal bare lave flere storepags Ja. Ja, det er det. Det er så vildt, Det er vi, fild, this, this game, vi hygger os mest med. Det siger vi hver år. Det er jo pro clubs. Ja, yeah, præcis. Men der, bliver, der sker bare ikke noget med det, og der er så mange fejl. <clears throat> og... yeah. Ja. Ja. Nu må vi se. Det kan være, de næste par måneder kan potentielt blive hårdt som content creator på det. Ja. Yeah. Det er også sådan, jeg kigger på det. Uh, men team of the season, det er som om, der altså bare altid sker et eller andet. Mm -hmm. Ja. Fordi det, jeg tror, det er perioden, hvor I EA giver slip på. Der er stadig men nu tjener du rent faktisk noget på rewards, og vi giver dig rent faktisk gode spillere i rewards. Uh, så du bliver belønnet, selvom du ikke bruger penge. Ja. Yeah. første gang. Yeah. I'll be there no matter what. Ja, det siger det, du i hvert fald. Ja, det siger jeg. Jeg lavede jo faktisk en uh, Team of the Year Draft Challenge, men jeg nåede ikke at redigere den, inden vi tog til Malaga. Så jeg nåede ikke at ryge ud. Jamen, det, det kan den jo stadig gøre, jo. Det ja, er Jeg Men uh, Team of the Season Draft Challenge. I'll be there no matter what. <laughs> Come, Come on. on. Ja, det bliver sindssygt.